Nu er der noget, jeg ikke helt forstår. Blokfløjteorkester, I skal op og stå på de der podier, vi har stillet op til jer. Hvad? Nej. Nu skal I høre, hvad jeg siger. Det er mig, der er direktør for det her foretagende. I går op på podiet, og så starter vi imens. Velkommen til Ruben og Knuds Blokfløjteorkester. Prøv at se, hvor sej det er. Og ved I hvad? De har fortjent det, og det har I også. Skorpion er skide farlig, fordi den bruger sin logiske sans. Sin logiske sans kan den også sprøjt med gift. Det er ikke så farligt som brugen af dens logiske sans. Sin logiske sans. Sin logiske sans. Er I klar deroppe? Vi starter på F. Til dem. Det var deres tegn til, at de skal gå ud. Kæft, hvor er det disciplinerede unge mennesker, vi har her i Danmark i dag. Prøv at se nogle kraftfulde unge mennesker. Tak for hjælpen. Jeg er blevet under.